Min farmor var en glad og nøjsom og hårdt arbejdende kvinde af den model, man ikke mere fremstiller. Normalt var hun veltilfreds i sin gerning, men indimellem kunne verden gå hende imod, og der fik hun ofte et trist glimt i øjnene. Så rejste hun sig gerne og gik hen til reolen og tog en stor, tung bog, og så satte hun sig og læste lidt et tilfældigt sted. Og så svigtede det aldrig, at hun kort efter lukkede bogen og så gladere ud, og så gik ud i køkkenet og passede sin dont igen. Den bog, min farmor havde sådan en glæde af, var naturligvis Bibelen, selve bøgernes bog. Selv har jeg aldrig oplevet den på lige den måde, men på den anden side er det noget i den retning, jeg har det med de gamle Anders And-blade. Tider skifter og sæder mildnes, og Bibelen må da også afløses af noget mere tidsvarende. Det er det, man kalder udvikling. Det går fra heste til biler, fra violiner til jukeboxer, og fra tråd til trådløs. Bare fordi 4 tilfældige freelance-journalister ved Jerusalems pressebyrå, de her Markus, Matthæus, Lukas og Johannes, sandsynligvis fyret fra håndboldstoffet på Genesaret olieblad. Bare fordi de smører sådan en gang superstar og public relations sammen, uden et godt tæt billede og layoutet, så man må korse sig, så er der ingen grund til at blive ved med at køre på den 2000 år efter. Den var sikkert god nok for sin tid, men det er da ikke noget at komme med nu til dags. Næh, Anders And kommer hver uge, og med nye historier hver gang. Og Anders And er i farver, og med masser af tegninger, og kommer hele verden over. I Japan kender de ikke Jesus, for der har de Buddha. I Arabien kender de ikke Jesus, for der har de Muhammed. Men alle vegne har de Anders And. Anders And findes i alle kulturer, på alle sprog og hos alle racer, fra eskimoer til pygmæer, fra kannibaler til katolikker. Og hvis der var nogen mening i tingene, og det er der bare ikke, så ville det være Anders Ands ansigt, der bryde FN-bygningens flag, for Anders And er det, der er fælles for hele verden. Millioner af mennesker, der aldrig vil vide, om de eller jeg lever eller dør, kender Anders And og lever sammen med ham og er fortrolig med hans mindste sindstemning. Han er der, før vi kommer, han bliver der, efter vi er gået, og hans færd er håndgribeligere end vores. Så hver gang tilværelsen bliver os for hård, bør vi gribe til Anders And. Det første ord, jeg lærte, var mor, det andet var far, og det tredje og fjerde var Anders And. Siden dengang har jeg indset, hvor meget jeg lærte af ham, og jeg har forstået, at han er den eneste guru med et direkte og klart budskab til os. Mine damer og herrer, manden, der lærte os alt, hvad vi ved og kan, den store guru og mester, Anders And. Og hvad er det så, vi kan lære af Anders And? Brødre og søstre, vi vil nu læse dagens Disney-evangelium. Dagens Disney-evangelium er fra december 1953 og en af de ældste historier om de hellige ænder, den lærerige lignelse om Anders Ands nytårsløfte. Og det begav sig således, at det var nytår i Andeby, og rundt omkring i de små hjem sad gæs og høns og ænder og spekulerede på, hvordan de i det nye år skulle bære sig ad med at blive nyt og bedre fjerkræ. Også Anders And sad hjemme på Paradisæblevej nummer 111 og tænkte på sit nytårsløfte, og det slog ham, at Anders Ine ofte med nogen ret havde bebrejdet ham hans ariskab. Anders And tænkte sagen igennem og aflagde det nytårsløfte, at han aldrig mere ville være hidsig. Han skrev, jeg vil aldrig mere være hidsig, af And, på et stykke papir, som han lagde på sit skrivebord, og så gik han ud i haven for at feje nedfaldende blade sammen. Mens onkel Anders gik ude i haven, kom ungerne ind ad køkkendøren. De fandt hans seddel og forstod straks, hvad det betød, og rip, rap og råb flippede helt ud på, at det var nu chancen var der til at realisere nogle projekter, hvis bærekraft de ikke havde fuld tillid til hidtil. Så de lavede karamel, og det begyndte egentlig ret beskedent med en gryde over kog i køkkenet. Men inden længe var den gryde blevet til en stor, skummende, væltende, smeltende polypmasse af karamel. Og de store polypmasse karameldyr kravlede hele huset rundt, omringede alle borde og stole, bredte sig ud over lofter og vægge, gned sig ind i tæpperne og forsvandt ind i kontakterne i væggene. Og det nåede onkel Anders' styrbare frimærkesamling. Hans elskede frimærker. Hans eneste trøst i en under grusom verden, der uafbrudt pandede ham ned og gik ham imod. Hans eneste reservat, hans psykiske søndagsidyl.
Et for et klæbede hans kære og dyrebare frimærker sig til det store, klistrede polynymmasse karameldyr. Og onkel Anders kom ind fra haven og så, hvad der var sket, og han var lige ved at blive hidsig. Men så kom han i tanke om sit nytårsløfte og beherskede sig. Hosianna! Og Anders han hentede støvsugere og koste og klude og spande frem. Og han begyndte langsomt og tålmodigt at rense og presse og tørre og rydde hele huset. Og han smilede imens, og han blev ikke hidsig. Og selvom ungerne så startede hårdtørren, lige netop da alle frimærkerne var revet og samlet og renset, så de alle sammen blæste ud af det åbenstående vindue og ud i haven, hvor der nu var våde snitdynger, de landede i, selvom der havde været nedfaldende blade 4 billeder før. Selv da blev han ikke hidsig. Hosianna! Og om aftenen sad Rip, Rap og Rup foran kaminen og læste højt for hinanden af hans gamle kærlighedsbrev til Andersine, som de havde fundet i en stor grøn kiste op på loftet. Og de knækkede højt og knaskede popcorn imens. Men han blev ikke hidsig. Og da han så omsider til sidst selvfølgelig blev hidsig, så fik han som belønning for sin tålmodige yoga sin store oplysning. Det øjeblik, hvor hele verden svirrer for ens øjne og alt vendes om. Det øjeblik af fylde og livsindsigt, som buddhisterne kalder satori, de kristne åbenbaring og tibetanerne det klare lys. Pludselig indså han, at han havde lovet, at han ikke ville være hidsig. Men han havde ikke lovet, at han ikke ville slå ungerne. Han havde ikke lovet, at han ikke ville straffe dem. Så hvis han slog med et smil, ville nytårsløftet stadig være indfriet, og roen ville være genoprettet på Paradisæblevejen. Så på det sidste billede i Anders Sands nytårsevangelium ser vi onkel Anders sidde komfortabelt på divanen med Rip, Rap og Rup liggende over knæene. De får hver sin gigantiske røvfuld. Halefjerene står ud i luften, og små røde smertestjerner fylder alle billedets kanter. Ungerne bliver spanket, så det driver. Men deres onkel Anders er ikke vred på dem. Han griner over hele hovedet. Han går med opmuntrende tilråb efter hvert eneste slag. Hans øjne stråler stadig af den lysende forståelse af alle tings paradoksale natur. Og han er ikke spor hidsig.